Hey, så det er min første video med, med hund og bord. Jeg har lige købt en Grand Danois. Ingen kan du få lov til at se lige om lidt, hvis hun ikke kigger forbi. Hun sidder lige her ved siden af og synes, det er en ren fest, hun skal med på arbejde. Hun skal ikke være alene hjemme så længe, hvad, så hun ligger der. Ja, det er ikke godt bounty. Det er sgu godt. Så det jeg vil sige, det var, at jeg kom sådan til at tænke på, ikke, hvordan det der Apple FaceTime, det er, ikke, som jeg ikke rigtig bruger, men der er nogen, der siger, kæft, hvor er det wow, et eller andet sted. Jeg husker, jeg var i, med IT-brancheforeningen i Japan for, ja, hvad fanden har det været, i 99 eller 2000, nej, det skulle nok være omkring 2000 cirka, 99, whatever. Der lancerede de det der Docomo, som var sådan et landsdækkende netværk, det svarede vel nærmest til Danmark i Japan. Og der var en af de features, der var, det var videoconferencing direkte på mobiltelefonen på 3G-netværket. Det var så ikke 3G, men noget andet. Så man kunne altså allerede for noget, der ligner 15 år siden næsten, gøre præcis, hvad Apple er introduceret i dag. Der gik der, gik der 10 år eller 8 år eller et eller andet, så kom Skype med deres, sagde folk, åh, der er færdig, mand, ikke? Man kan se hinanden, wow, wow, wow. Og så kom Apple med FaceTime, og wow, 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 er du sindssygt, man kan se hinanden, sikke en fest. Og det kommer bare til at tænke på, hvor vildt det egentlig er, hvordan man kan genopfinde, altså, genintroducere teknologier som og ting, der har været kendte, måske pakke ind på en lidt anden måde, med basically det samme, og lave sådan nogle wow-effekter, ikke? Det er lidt det samme, ikke? Når folk de opdager det med Dineo, og man kan se, om kunden har modtaget en faktura, om de har åbnet, de har printet den. Jamen altså, tilbage da jeg startede med at bruge Outlook tilbage i 90'erne, der var en funktion dengang, der man kunne se, om vedkommende havde modtaget e-mailen, for eksempel, ikke? Så man kan sige, at når folk sidder over Dineo og siger, wow, når jeg trykker send på fakturaen, så kan jeg gå ind på fakturaen, og der kan jeg se, hvornår den sendt, hvornår den modtaget, hvornår den åbnet, hvornår den hentet, hvornår den printet, og så videre. Og så sidder folk og siger, hvor er det vildt, at man kan, det er teknologien er for voldsom, ikke? FaceTime! Men egentlig er det jo bare gammel teknologi, der er brugt på, ja, ikke dårligt i ny måde, men som kan wow folk i dag. Og det er jo skidesmart, at man kan se, om kunden har modtaget sin faktura. Og det er jo skidesmart at bruge FaceTime en gang imellem, når man skal sige hej til børn, når man er på forretningsrejse eller et eller andet. Så tænker jeg, min pointe lidt her, det er lidt, at prøv at tænke over, hvordan du kan reintroducere kendte teknologier, fordi vi render alle sammen rundt og tænker, hvordan kan vi opfinde noget helt nyt? Men i princippet handler det ofte om at introducere noget gammelt, kombineret med noget gammelt. Og så er det jo interessant, at det er lidt ligesom matematik, ikke? Som jeg ikke er særlig god til, men jeg ved der så meget, så minus, minus giver plus. Tænk over det. Er der nogle gamle teknologier, du kan indføre? Er der et eller andet i dine produkter, hvor du siger, kunne jeg tage et eller andet, hvor du siger, ej ja, men det har folk jo set. Men det er jo ikke sikkert, at de har set det i den kontekst, du har tænkt dig at bruge det i. Så det var det. Skal vi se, om Bounty, hun er frisk på et hej. Hej. Hey Bounty. Du er så fin. Hun er så sød. Kan du have det godt? Hej.